Hej så alle sammen, og velkommen til dagens video. I dag vil August fortælle en joke, der kun er for 12-årige. Nu er I advaret. Den her joke kan godt være lidt gory, og ja, here you go, August. Vel lidt slutkunder. Jeg kommer kørende i en Mazda. Der kommer en pige, falder. Min første tanke er, kæft, du er egentlig lækker. Så går jeg hen til hende og siger, er det okay, siger hun. Så hun kommer den der mærkelige stemme. Nej. Og så går jeg og spørger, så kan du betale eller sådan noget? Siger hun, jeg kører sgu da ikke en Mazda. Jeg tror, det var en jokestart. 2 minutter efter, siger hun. Så mente jeg faktisk. Så hun mente jeg faktisk, så kunne du faktisk bare videre. Så går 2 dage efter, så kommer jeg kørende. Så siger jeg, at der kommer sådan en drengegruppe, og der kommer en drengegruppe, og voldtager en måske, så kører mig kørende og ruller videoen ud. Så du kører Mazda på videoen.